Hvad så, Anders? Hey, drenge, vi er med på Roskilde i år. Det var pissefedt sidste år. Men Anders, Roskilde er blevet aflyst. Nej, det er sgu da 50 års jubilæum. Billetterne er udsolgt. Hvad mener du? Corona, Anders. Har du hørt om det? Vi er alle sammen fucked. Altså, jeg tror ikke helt, jeg forstår. Man kan ikke bare aflyse Roskilde. Seriøst, fuck corona. Vi skal ikke på Roskilde. Vi skal drikke, vi skal hore. Nej, fuck, det skal vi ikke. Faktisk ikke så slemt alligevel. Har telt op i haven. Mine bajer, de på kølen. Lille virus skal ikke stå mellem mig og mine øl. Hele Danmark lukker ned. Det dagens overskrift. Jeg er bare glad for, at vi slap med Taylor Swift. Okay, vi bliver hjemme og drikker i stedet. Ja. Så er der grill og bajer hos mig klokken 17. Nej, hvad? Du ikke fatter, Anders. Vi skal holde os fucking væk fra hinanden. Men hvad er alle pigerne på Instagram, der hygger sig nede på Nyhavn? Seriøst, fuck corona. Vi skal ikke på Roskilde, lo. Vi skal drikke, vi skal hore. Nej, fuck, det skal vi ikke. Lo. Vi skal drikke, vi skal hore. Nej, fuck, det skal vi ikke. Skype, øl, bowling, det er det bedste jeg ved. Jeg kan selv styre musikken, det er faktisk rimelig fed. Ikke flere bajer, hvad fanden er det for noget? Flækker de er lukket, jeg bliver syg i mit hoved. Jeg er fanget i min have med en vodka og en juice. Fuck den der lille klamme luder blå mus. Skal Taylor Swift så slet ikke spille på Roskilde alligevel? Anders, nu holder du din fucking kæft. Taylor Swift skal blive hjemme, du skal blive hjemme, Britta Nielsen skal blive hjemme, alle skal fucking blive derhjemme. Der er ikke noget orange over, og det bliver der heller ikke næste år, hvis du ikke tager dig fucking sammen. Der bliver ingen bajer i solen, ingen pisstøv i næsen, ingen lækre damer i teltene, ingen gode toiletter og på ingen måde noget fedt ved 2020. Så tag dit telt, din sorte slots og din ølbong og hold dig langt væk fra Roskilde. Men nej! Vi skal på Roskilde.